Skandinavisk Departement i Strasbourg præsenterer Otto Brandenburgs Hemmelighed. Et forrygende lystspil for hele familien. Mød den gæve sømand Otto Brandenburg. En rigtig sailor går i land, så ved man aldrig, hvad der kan ske. Langs med hele kajen vinker glade piger og siger. De friske fyre, Kai og Viggo. Så sailor, er du på land over? Jamen, det kan man godt se. Otto Brandenburg. Kai Hansen, hvad sagde du hedder? Hvad fanden? Otto Brandenburg. Tager du gas for? Jeg er grandfader til den anden Otto Brandenburg. Jeg har vokset op i Norge. Løjser, det kan man bare se. Du vil være en fantastisk overtryk over pigerne. Og de dejlige piger. Susanne, Birgitte og Hanne. Men så er der også overklassedrengen William. Ja. 2 irish coffee, tak. Nej, det er det ikke. Jeg glemte, jeg var i lille København. Og hans tante, millionøsen fru Elisabeth Rosenberg. Spiller de bridge? Nej. Kusine Regitze. Eller tennis? Nej, det er ikke lige. Nå. Det laver man måske ikke lige i Valby. De 3 brandsmarte veninder har store drømme om at gøre karriere som modedesignere. Hvad siger I til, hvis vi 3 lavede vores egen designfirma, så var vi sammen udgifterne og kunne lave vores egen kollektion? Hvor skal vi få penge fra? Fra Williams tante. Og lægger hemmelige og farlige planer. Og vi skal bruge penge til den kollektion. Ellers bliver vi aldrig til nogen. Det er vores drøm, Susanne. Okay. Jeg gør det. Stærkt. Jeg hjælper dig. Hun siger, at William har ikke noget forlovet. Og hun besøger frøken Regitze. Sig til fru Rosenberg, at det er han nu. Vær beredt på uhygge og spænding. Hvad laver du, lille barn? Du kræver de æbler. Hvem er du? Når sømanden går i land, ved man aldrig, hvad der kan ske. Den slags kvinde betyder problemer. Hvorfor skal jeg ikke blive? Trækker mig på den nyde af det hotellet. En forbandende tølper. Hvem er du egentlig, Otto Brandenburg? Ider du udrydde det? Hvad fanden vil du dig hen? At slå på Otto, den flødesmål. En film med masser af fest og højt humør. Ja, det er sgu dejligt. Lad os skål på det. Skål! Hvad så, damer? Ser I her helt alene? Romantik og kærlighed. Det er derfor, jeg har taget med dig. Det er så dejligt. Det kommer et tidspunkt i enhver mands liv, hvor han må træde i karakter. Ja, det må han meget gerne. Du mener mig lidt om den skumfødte Venus. Glæd dem til at opleve årets danske lystspil Otto Brandenburgs Hemmelighed her i teatret. Og lidt for Susanne, Birgitte og Hanne.